Denne video er lavet som afsluttende opgave i fysik, og gennem denne video vil vi gerne fortælle om stråling og helbred. Vi vil gerne starte med at fortælle lidt om atomer og isotop. Så vil vi gerne fortælle om atomkerneprocesser og bevaringslove. Så vil vi gerne snakke om svækkelse af stråling og baggrundsstråling. Derefter vil vi komme ind på naturlige henfaldsserier, og så vil vi slutte af med at snakke om absorberet dosis og dosisekvivalent. Når vi snakker om relativitet, er det vigtigt at kigge på kernen, fordi reelt set herinde, hvor alle de sjove ting sker. Vi har protonerne og neutronerne, som kernen består af. Protonerne er positivt lavet, og neutronerne er neutralt lavet. Protonerne kan selvfølgelig frasmide hinanden, men det er derfor, vi har neutronerne som en form for lig til ligesom at opleve det her. Derudover så har vi isotoper. Det er generelt set det samme grundstof, det har samme kemiske egenskaber, så det reagerer på samme måde, men det har forskellige fysiske egenskaber i og med, at de afviger fra hinanden i forhold til, hvor mange neutroner de har. For eksempel så har vi lithium 6 og lithium 7. De har de samme kemiske egenskaber, men den ene har 3, den anden har 4 neutroner. Og det her, det betyder noget for, hvor stabilt det er, og senere hen om, hvor stor chancen for selvfølgelig, at det er det her fald. Det, at et stof er ustabilt, betyder, at det har en vis chance for at gå i stykker, altså henfalde. Og det er ofte isotoper, der henfalder, fordi de har flere eller færre neutroner i deres kerne. En isotop, eller et grundstof generelt set, som er radioaktiv og er ustabil, har en vis chance for at henfalde. Og den her chance er helt som konstant. Det er ikke sådan noget med, at fordi at nu er den ikke henfaldet i så mange år, så bliver den nødt til at henfalde nu. Så de har ikke nogen alder. Det er hele tiden den samme chance igen og igen. Men man kan forudsige, hvornår en vis mængde af stof vil være henfaldet. Eller halvdelen af det vil være henfaldet ved hjælp af halveringstiden. Og halveringstiden bliver beskrevet på den her måde, så halveringstiden er lige med logaritmen til logaritmen 2 divideret ved k. Og k er en konstant, som afhænger af hvilket stof du snakker om. Og man kan udregne k ved hjælp af den her form, som hedder aktiviteten, altså henfald per sekund, og en eller anden mængde stof, du måler på, er lige med k gange med n. Og n, det er altså antallet af ustabile kerner, som du har. Så på den måde så kan du udregne k, hvis du kan måle aktiviteten, og du ved, hvor meget du har. Og så derfra kan du finde ud af, hvornår halvdelen af det stoffet er henfaldet. Når stoffer henfalder, er der nogle love, som skal overholdes. Disse kaldes ofte bevaringslovene. For eksempel så skal nukleontallet være bevaret, det vil sige, at der er lige mange protoner og neutroner. Elektriske ladning skal være bevaret, og leptontallet skal være bevaret. Leptontallet er noget, man ikke arbejder så ofte med, men for eksempel, når vi kommer til at se senere hen, kommer til at være nogle neutrinoer og nogle antineutrinoer, og de har altså henholdsvis et leptontal på plus 1 og minus 1. Det samme har elektroner og positroner. Når vi snakker om henfald, er der forskellige typer af henfald. Og den første, vi vil komme ind på, er et alfa-henfald. Ved et alfa-henfald har vi en ustabil kerne, som deles til en ofte stabil datterkerne og en alfa-partikel. Alfa-partiklen er en forholdsvis stor partikel, og det vender vi tilbage til i både svækkelse af stråling og skadevirkning. Her er et eksempel på et alfa-henfald. Vi har uran 238, der henfalder til thorium 234. Vi ved fra bevaringslovene, at nukleontallet skal være bevaret, og ved at se på nukleontallet kan vi se, at der mangler 4 her og 2 protoner. Og dette svarer til en heliumkerne, som så er den store alfa-partikel. En anden henfaldstype er beta-henfald. Denne forekommer i 2 udgaver, beta minus og beta plus, hvor der udsoldes henholdsvis en elektron og en positron. Beta-henfaldet adskiller sig fra alfa-henfald. Alfa-henfald ved ikke at være en kernedeling, men derimod 2 dele, der udsendes i hver sin retning. Først vil jeg tale om beta-minus-henfald, og her har vi igen et eksempel, hvor vi først ser, at neutrontallet skal være bevaret. Det er det i den første her, men vi ser nedunder, at der er minus 1, og det giver en elektron, der bliver udsendt. En elektron har et leptontal på plus 1, så derfor er vi nødt til at tilføre en antineutrino, som har et leptontal på minus 1, for at bevare leptontalsbevarelsen. Man har fundet ud af, at de her skal tilføjes, fordi at de elektroner, der blev udsendt, havde varierende energier, og antineutrinoen sørger for at transportere den overskydende energi væk. Den anden type af beta-henfald er et beta-plus-henfald. Der er et eksempel her, hvor at selve nukleontallet er bevaret, men der mangler en proton.
og det svarer til, at der bliver udsat en positon ved dette henfald. Den positon har neutrontallet minus 1 tilført til neutrino for at sikre neutrontalsbevarelse. Neutrino og antineutrino er også kendt som spøgelsespartikler, fordi de vekselvirker med strøm og kan passere uhindret gennem jorden. Forud for et gamma-henfald, som er den tredje henfaldstype, vi vil komme ind på, er en kerne i anslået tilstand. Dette markeres som en stjerne, og det betyder, at kernen har et overskud af energi. Ved gamma-henfaldet udsender kernen denne overskydende energi og kommer derfor tilbage til sin grundtilstand. Det er værd at bemærke, at der ikke er nogen ændring i nukleontallet under et gamma-henfald. Og den overskydende energi udsendes i form af et gamma-foton, som også kaldes for en kvarkfoton. Når vi snakker om radioaktivitet og helbred, er det vigtigt også at blive skærmet mod de her forskellige former for stråling. Kigget på alfa-partiklen, som bliver udsendt ved et alfa-henfald, er det meget stort, det er en stor heliumkerne, og det bliver stoppet altså af luft og papir. Så er der betastråling, som kan godt bevæge sig gennem papir og længere vej i luft, men bliver ofte stoppet af tyndt aluminium eller plastik. Gammastråling, som er en foton, kan gå igennem papir og tyndt lag metal, men bliver ofte stoppet af tykkere lag af bly. Og i forsøg lavet for nylig, der testede vi halveringstykkelsen på gammastråling, som altså er den tykkelse, du skal gammastråling skal bevæge sig igennem, for der er halvt så meget gammastråling, og vi fik 6,5 mm. Vi bliver alle udsat for stråling, og den stråling, vi ikke kan undgå, kalder vi for baggrundsstråling. Baggrundsstråling består først og fremmest af kosmisk stråling, det vil sige stråling fra verdensrummet. Noget af den stråling stoppes i atmosfæren, men noget slipper stadig helt ned til os. Flyver vi for eksempel 10 km over jorden, er strålingsintensiteten 100 gange højere end ved jordoverfladen. En anden del af baggrundsstrålingen kommer fra vores fødevarer, hvor vi indtager blandt andet calciumholdige fødevarer. En anden part af det stammer fra jordskov og bjergarter, som indeholder blandt andet uran og thorium. Men størstedelen af baggrundsstråling kommer fra undergrunden i form af radon. Det vil sige, at hvis vi ikke udsættes for medicinske undersøgelser, modtager en gennemsnitlig dansker ca. 3 millisievert baggrundsstråling per år. Hvor hvis vi udsættes for medicinske undersøgelser, får vi en lidt højere baggrundsstråling. Når et ustabilt stof henfalder det ikke altid til et stabilt stof. Det kan være, at det her stof, som det henfalder til, er også ustabilt og vil henfalde videre. For at ligesom kunne overskueliggøre det, og så finde ud af den totale mængde energi, som måske bliver afsat, hvis du har flere forskellige henfald efter hinanden, kan man lave en såkaldt henfaldsserie. På den måde, det kan vi se, det er ligesom en graf, den har to akser. På y-aksen, der har vi nukleontallet, og på x-aksen, der har vi protontallet. Hvis vi starter ud med uran 238, så kan vi se, at den har nukleontallet 238 og protontallet 92. Det henfalder så med et alfa-henfald, som vi kan se hernede. Det henfalder med et alfa-henfald, det betyder, at den falder på 2 protontallet og 4 nukleontallet. Den bliver lavet op til 2m234. 234 henfalder så derefter med et beta-henfald. Og det igen et beta-henfald hele vejen hernede med forskellige alfa-henfald og beta-henfald, til det bliver lavet til bly. Bly er et stabilt stof, fordi det har 82 protoner. Alle stoffer over 82 protoner er altså ustabile. Så derfor, når det henfalder til bly, så henfalder det ofte ikke mere. Når man snakker om stråling i forbindelse med helbred, er det værd at udregne den absorberede dosis. Det gøres med formlen D er lig med E delt med M, hvor D er den absorberede dosis målt i Gray, og denne enhed er joule per kilo. E er den tilførte strålingsenergi, og M er den masse af det, som absorberer. Man kan som hovedregel sige, at jo større en partikel er, jo mere skader den. Og derfor er den absorberede dosis ikke tilstrækkelig, når man skal beregne skadevirkningen. Alle henfald har en kvalitetsfaktor, Q, som fortæller, hvor meget den skader i forhold til en gammapartikel. Her er en tabel, der viser forskellige henfaldstypers kvalitetsfaktor. Vi ser, hvordan at Y-henfald har den samme kvalitetsfaktor som beta-henfald, men at et alfa-partikelhenfald har eller skader 20 gange mere end både gamma- og beta-henfald. For at praktisk kunne se, hvordan vi kan bruge de her formler, vi lige har lært, har vi et lille regneeksempel. Så vi ved, at en betakilde afsætter 7,5 joule i 0,5 kilo væv.
For at regne ud, hvad dosis-ekvivalenten er af det her, og altså skadevirkningen, regner vi først ud af den absoluterede dosis. Og der bruger vi vores formel, som hedder 7,5 joule, altså mængden energi, divideret med mængden af væv, som absorberer det. Og der får vi så 15 joule divideret med kilo, eller som er lige med 15 gray. Så regner vi ud, fordi vi ved, så vil vi finde ud af skadevirkningen i det her dosis-ekvivalenten. Og vi ved, at det er en beta-kilde, så derfor har den en kvalitetsværdi af 1. Så vi siger 15 GY gange med 1, og det er så lige med 15, og så fordi at det er dosis-ekvivalenten, så er det så i sievert. Jeg er lige nødt til at spille et spørgsmål for publikumsrækkerne. Du har en halv. Er det kilometer eller kilogram? Mange tak. Man har ikke så mange mål for, hvor stor skadevirkningen er, efter man har været udsat for stråling. Og det bunder i, at vi kun har kunnet måle på folk, der har været udsat for atomulykker ved Hiroshima og Nagasaki. Den smule information, man har, giver denne del af en graf. Den her graf viser cancerrisikoen i procent af y-aksen og dosisen i sievert af x-aksen. Der har været mange gæt på, eller forudsigelser om, hvordan den her graf ser ud længere ned, så man får en lavere dosis, men man ved det ikke. Man har derfor antaget, at modellen bare er lineær, og har derfor antaget, at risikoen for kræft i procent kan regnes ved 5 sievert delt med procent og gange med dosis-ekvivalent. Udover stråling er skadeligt for normale celler, så er stråling altså også skadeligt for kræftceller. Og det er faktisk ved hjælp af stråling, man har fundet nogle kureringsmuligheder inden for kræftsygdomme. Ideen er, at vi udsætter de kræftramte væv for en høj nok stråling til ligesom at slå det normale væv ihjel, så bare slå det syge væv ihjel. Problemet er, at der er nogle komplikationer ved det. Udsætter du patienten for meget stråling, så slår du måske alt det syge væv ihjel, men du slår måske også eller skader en masse af det normale væv. Man kan se her, at man har lavet en simulation om, hvordan man kan se, at den totale dosis stiger, og sådan noget procent her. Procenten er for den her graf er sandsynlighed for helbredelse. Men hernede, når den totale dosis stiger, så stiger sandsynligheden også for skaden på normalt væv. Så derfor bliver man nødt til at finde et eller andet middelpunkt, hvor sandsynligheden for, at du bliver helbredt, er så stor som muligt, men uden at du får nogle komplikationer bagefter, så derefter er man nødt til at kigge på. Ud fra det her forløb med stråling og helsefysik har vi lært en masse ting. Vi har lært at sammenligne forskellige former for stråling, i og med om det er beta, gamma eller alfa-stråling. Derudover har vi lært nogle positive og negative sider ved stråling. En af problematikkerne er, at det giver os kræft, men en anden ting, positiv ting er det, ved det, at det kan helbrede kræft. Dog mangler vi en masse data, så vi kan lave nogle modeller og finde ud af, hvordan vi optimalt set kan helbrede kræft ved hjælp af stråling. Det konkluderer denne video med.